En planlagt bog om Ny Alliance er i fare, i det forfatter Christian Ditlev Jensen har valgt at forlade partiet. Partilederen Naser Khader har nu selv overtaget projektet, og Svending, du har fanget ham. Det har jeg. Her er det Svending Dalgaard, DR2 News, der står klar med partileder Naser Khader. Og Naser Khader, du har skrevet en bog om Ny Alliances ideologi. Ja, i den forbindelse har jeg skrevet en bog, der hedder Partilederen, der vil vide, hvem der har lagt en lort på hans hoved. Aha, og hvad kan du fortælle om den? Så går Naser hen til Anders Samuelsen og siger, er det dig, der har lagt en lort i forbindelse med mit hoved? Og så siger Anders nej. Okay. Så går han hen til Asger Aamund og siger, er det dig, der har lagt en lort på mit hoved? Og så siger Asger nej, det er heller ikke mig. Jo. Så går han hen til Jørgen Poulsen, og så i den forbindelse tager Jørgen Poulsen alle hans penge og går med dem. Det forstår jeg ikke. Det er fordi, du er et svin. Et lille svin. Ah. Du kan også se her på næste side, der er du også et svin. Ja. Her var det Svending Dalgaard, DR2 News. Tak for nu. Fortsætter I Ben 2. Folk, der er svin med svineører.